Vi er en neoliberal front. Vi tager tale om det, de andre ikke tager, og handler, hvor de andre ikke gør. Vi står fast på vores principper og fokuserer på den neoliberale ideologi frem for populistisk politik. Nøgleordene i vores politik er frihed, ansvar og retfærdighed. Vi er alle stærke individer, og derfor mener vi, at alle, unge som gamle, bør tage ansvar for livet og vores klode. Vi synes, det er fair, at alle bidrager med, hvad de kan, og får for, hvad de yder. Vi er alle frie til at gøre, hvad vi vil, men vi skal også tage konsekvenserne af det, vi gør. Vi skal ikke bestemme over hinanden, men vi skal kunne have tillid til, at alle tager ansvar. Vi skal kunne se ud over kloden og kunne være stolte over det, vi efterlader til de kommende generationer. Vi skal tage ansvar, det er da klart. I verden i dag kan man ikke nævne ansvar uden at nævne miljø. Miljø er en af neoliberal fronts store mærkesager. Grøn teknologi og fri konkurrence er vejen til et bedre miljø. Vi skal gøre det attraktivt at tænke grønt. Vi er nødt til at investere i samfundet og udvikle det med omtanke. Vi synes, det er fair, at dem, der belaster miljøet, tager et ansvar. Derfor synes vi, at vejafgifter er helt i orden. For du skal da ikke betale for, at din nabo kører for meget i bil. Det er da klart. Viden er altafgørende for det moderne, frie menneske. Alle har brug for viden, og derfor synes vi, at uddannelse skal være gratis. Men det er ikke alle, der har brug for diverse operationer. Man kan jo godt leve et helt liv, uden overhovedet at have brug for at komme på sygehuset. Derfor skal det ikke være gratis. Vi mener, at vi kun skal betale for det, vi selv bruger. Det er da klart. Det her drejer sig om ansvarlighed. Det handler om fremtiden. Og det er dit valg. Det er da klart.